at Tawhid. Tawhid, det er Guds enhed, som det hedder på arabisk. Tawhid opdeles i 2 forskellige kategorier. Men i den islamiske kontekst, så når vi snakker omkring Tawhid, så betyder det, at Allah subhanahu wa ta'ala, det vil sige Gud, han er den eneste, som er værdig til at blive tilbedt. Men når vi snakker i den teoretiske og når det gælder Usul-Deen, så Tawhid, det betyder, at Allah subhanahu wa ta'ala, 1, han har ikke partner. Nummer 2, at han ikke er opdelt. Når vi snakker omkring Tawhid, så opdeles det i 4 hovedkategorier. Nummer 1, det er Tawhid i essens. Tawhid i essens opdeles selv i 2 kategorier. Nummer 1, det er, at Guds essens er fri for enhver form for opdeling, og Guds essens, den er simpleks. Det vil sige, det er en. Ikke numerisk, men selve eksistensen. Og når vi også snakker omkring Guds essens, så den anden del i forhold til det her med Tawhid i Guds essens, det er, at Allah subhanahu wa ta'alas essens ikke har nogen partner eller noget lige. Allah subhanahu wa ta'ala siger i kapitel 42, vers 11, hans lige findes ikke. Og i et andet vers, i kapitel 112, 4, så siger han, at der findes ingen ham, som er lige. Nummer 2, det er Tawhid i egenskab. Tawhid i sifat, som det hedder på arabisk. Det vil sige, at Allah subhanahu wa ta'alas egenskaber, og alle de positive egenskaber, som vi kender til, vender tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Og intet menneske på den her jord, eller en skabning andet end Allah subhanahu wa ta'ala, besidder de absolute fuldkomne egenskaber, og alle de egenskaber, som de har, og som er positive, alle sammen vender tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Så han er roden og kilden til alle de positive egenskaber, som vi ser på den her jord, og som vi ser generelt i andre eksistenser, og han er roden til alle, og der findes ingen ham lige i form af de her egenskaber. Og alle de egenskaber, han har, de fuldkomne og absolute. Nummer 3, det er, at Tawhid i handling. Tawhid i handling betyder, at alle handlinger og alle eksistenser vender tilbage til Allah subhanahu wa ta'alas vilje og Allah subhanahu wa ta'alas forsyning. Det vil sige, intet menneske eller ingen eksistenser er uafhængige fra Allah subhanahu wa ta'alas eksistens. Og hvis de kan udføre en handling, så skyldes det, at Allah subhanahu wa ta'ala har givet dem forsynelsen, og han har velsignet dem med både et liv til at skulle udføre det her, en sjæl til at skulle udføre det her, og gjort omstændighederne mulige for personen at skulle udføre de her handlinger. Og fordi alle former for perfektioner vender tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala, og intet menneske har deres perfektion, eller ingen andre eksistenser har deres perfektion fra sig selv, og alle deres skønheder er noget, som vender tilbage til Guds skønhed og Guds eksistens, og de i realiteten ikke har nogen eksistens af sig selv, og de alle er afhængige af Allah subhanahu wa ta'alas eksistens, så er han den eneste og ene, der er værdig til at skulle blive tilbedt. Allah subhanahu wa ta'ala siger i kapitel 16, vers 36, og vi har sendt til enhver nation et sendebud, for at I skal tilbede Allah subhanahu wa ta'ala alene og afholde jer for enhver form for afgud.